Okay. Vi skal lige ind og væk DK. Thomas! Man kan ikke se noget på kameraet. Der er ikke noget billede. Der er kun lyd. DK! Op! Det er nu. Kom. Jeg er med. Du er med? Hvorfor? Hvordan fanden åbner man? Nå, der. Ja, det ved jeg heller ikke, men vi skal op nu, og du skal ud. Jeg er med på, hvad jeg skal ske. Skal du med i byen, fordi så er det nu. Skal du med i byen? Så skal du op nu. Det går ikke at lægge mere. Du har sovet til middag i 2 timer nu. Rolig, du kan sikkert råbe. Nej, jeg råber heller ikke, men jeg siger det stille og roligt til dig. Ja, Skal du med? Så kom nu. Så kan du lige komme ud og få nogle øl, inden du skal afsted, og lige vågne, og så går vi. Så du ikke ligner en eller anden søvnig zombie, når du kommer op. Har du bogne på? Nej, Nå, så kan du godt komme ud, jo. Kom. Kom så. Ja, det er fordi, du har ligget uden noget tæppe på, indtil vi lagde tæppe på dig for en halv time siden. Du har bare ligget derinde, jo. Du har gået direkte ind og lagt dig. Kom. Kom nu, mand. Hvad? Ja, det kan jeg se. Det går pænt hurtigt ellers. Stiv. Nej, så slemt. Og jeg er seriøst, det er faktisk kasten. Jeg lægger mig lige. Jeg er med. Jeg kan godt se dig mere. Stiv, det er slet ikke det. Kom tilbage, mand. Kom. Kom så. Kom nu, mand. Ja. Du skal også ud og skifte til lange bukser og sådan noget. Eller hvad du nu skal have på op. Ja, jeg var på i går. Ja, fint nok. Ja, så er det på, jeg har på. Ja, du er pisse lige glad. Jeg skal pisse, mand. Kom du bare. Så går der ud. Nej, jeg skal have dig med. Jeg går ikke, før jeg kan få dig med. Men ellers kommer du ikke ud. Ja. Jeg skal lige have... Der er sten. He's alive! Woo! Hey! Ja, helt væk. Godt af, mand. Det lykkes mig at få DK med ud.